Kvæsthusmulen er et eventyrligt sted midt i byen. Her kommer Københavns nye plads, der skal give mennesker gode oplevelser året rundt. Lundgaard og Tranberg er arkitekter på både parkeringsanlægget under Kvæsthusmulen og selve Kvæsthuspladsen ovenpå. Pladsen ved skuespilhuset indrettes til sommeren med høj himmel og varme, men også til aktiviteter, når det blæser og er mørkt. Planlægningen begyndte i 2010, og alt skal stå færdigt i 2015. Det vi er ved at undersøge nu, som er meget inspirerende for os som arkitekter, det er, om vores første idéer, vores kvæsthusprojekt, kan møde det byliv, man kan håbe på og forvente, vil kunne opstå på stedet. Heldigvis har vi haft nogle midlertidige øvelser med Ophelia Beach, hvor man kan se alle de aktiviteter, der sagtens kan finde sted. Men vi har også haft nogle brugerundersøgelser med de nærmeste interessenter her i området, der har tilkendegivet en masse gode idéer. Og det er meget inspirerende, at de idéer, de faktisk godt kan flettes, og mange af dem peger på det særlige ved det her sted. Velkommen til det her anden cafémøde, hvor meningen er, at I skal have en tilbagemelding på de inputs, som I gav os omkring mulige bylivsaktiviteter ude på molen. Ved at inddrage dem fra starten, kan vi selvfølgelig lære af dem, men samtidig så kan de også lære, hvad der tænkes, og dermed så kommer der en løbende forventningsafstemning. Så når projektet endda er færdigt, vil alle forhåbentlig kunne sige, ja, det vil vi være med til at skabe. Altså omkring brugerinddragelsen, omkring Kvæsthusprojektet her fra Aldanes side, det er vi jo rigtig, rigtig glade for. Vi er vel nærmeste nabo sammen med skuespilhuset, så for os er det jo et hjertebarn det her, og det er rigtig, rigtig vigtigt for os. Jeg synes, det er meget vigtigt med brugerinddragelse i et sådan her projekt, at man kan finde alle forskellige synspunkter og finde synergier, som ellers ikke vil komme frem, i form af, at man bare har en enkelt synsvinkel på de problemstillinger eller de muligheder, som eksisterer. Det er vigtigt at have et rum, hvor alle kvadratmeter ikke er brugt i forvejen, hvor vi kan lave alt lige fra en stor fælles fodboldturnering, en stor kulturel kunstnerisk visning, men også de små, mere intime begivenheder. Alle sammen begivenheder, som er med til at skabe værdi for København, både for byens borgere, men også for dem, der besøger byen. Når man taler om et eller andet specielt, som kunne være noget, der kunne trække folk ud, så kunne det i princippet også godt være en iskiosk eller en lækker café. Og det er derfor også, at den scene, der skal skabes, at den virkelig skal tænkes lang tid frem i tiden. Og det skal ikke være dem, der skaber scenen, der begrænser kreativiteten for fremtiden. Fordi det er de mennesker, der skal bruge København i fremtiden, der løbende vil komme med nye kreative bidrag til, hvad skal den her scene bruges til. Det værste, der kunne ske på det her sted, med en kælder, som ligger så dybt i jorden, uden en bygning ovenpå, det er, at kælderen faktisk virker som en korkprop. Så noget af det, vi skal have etableret, det er en masse forankringer fra bunden af kælderen og dybt ned i undergrunden. For ellers vil kælderen faktisk skyde op af vandet og sejle væk. Vi laver forundersøgelser som ingeniører, på grund af, at de største usikkerheder ligger for os som regel i, hvad er der i undergrunden, og hvordan er omgivelserne omkring os, når vi skal konstruere. Og på grund af naboerne her, som dels er skuespilhuset og hotellerne bagved, er vi nødt til at få en fornemmelse af, hvor store påvirkningerne vil blive.
En vibrationsundersøgelse foregår på den måde, at man starter med at opstille sit måleudstyr, der hvor man er interesseret i, om man kan høre støjen. Udenfor på pladsen, hvor man vil bygge, der har vi en meget stor maskine, som kan vibrere og sætte jorden i svingninger. Og så måler man inde i huset og registrerer de her meget små vibrationer. Så vi kan få en fornemmelse af, hvad kan brugerne acceptere under byggeriet. Andre forundersøgelser kan gå på visuelle inspektioner, hvor man for eksempel med dykkere, som vi gør her, hopper i vandet og ser på, hvad er tilstanden af de eksisterende konstruktioner, som vi skal bygge op mod. Der er sådan et tydeligt eksempel her. Første gang man ser nålen, så ser det ud som om, at den stadigvæk er intakt. Når man så tager fat i den og vrider den en halv omgang, så kan man simpelthen dreje hele klodsen af. Grunden til, at vi har dykkere i vandet for at kigge på de eksisterende kajkanter, er, at sådan nogle målekonstruktioner typisk har en begrænset levetid, og det gælder også på det her sted. Det har faktisk været en af konklusionerne indtil videre, at det ser ikke specielt godt ud. Vi kommer nok til at bygge noget nyt uden på de her kajvægge, for at det igen kan stå i 100 år fremover. Lad sig gøre. Når man så kommer kørende her og kører ned i dybet, så synes jeg, det er vigtigt at sige, at vi har fået designet den her rampe, sådan at vi kommer ned et sted, hvor det åbner sig. Der er meget bredt og åbent, så når man kommer ned i bil, så er det ikke sådan en smalt sort sluk. Det er meget vigtigt, at der kommer masser af lys og grønt ned og op fra. Parkeringsanlægget under Kvæsthusmolen er jo ideen om at skabe et sted, hvor det er meget rart at komme kørende ned og nemt at orientere sig. Det, der er vigtigt, det er, at man netop kan skabe sådan en lys og behagelig oplevelse af parkeringsanlæg. Men nu kommer vi kørende her af Borgergade og drejer til venstre. Til Landgreven, som har Landgrevens parkeringsanlæg med en meget, meget sympatisk og imødekommende ankomst, fordi rampen netop er placeret mellem to rækker træer, hvilket jo er meget inspirerende i forhold til afslutningen af Sankt Annæ Plads. Det, der er rigtig rart ved parkeringsanlægget her, det er, at der faktisk kommer dagslys ned ad rampen, og at der lige over for rampen er det her bilvask og servicecenter, hvor man kan få en kop kaffe, og der er mennesker, så der er liv her i parkeringsanlægget lige på det her sted.
Og det forplanter sig faktisk rigtig fint til hele resten af parkeringsanlægget. Det er også lidt svært at finde vej, når man er kommet herude i enderne af parkeringsanlægget. Man mangler den her oplevelse af et sted, hvor der er særlig meget lys og luft, som vi gerne vil skabe i parkeringsanlægget under Kvæsthusmolen. Der vil vi nemlig gerne sørge for, at man i den ene side har et 3-etages højt forbindelsesrum, hvor der kommer lys ned gennem glasbyggestensbelægningen oppe på pladsen. Så det vil være naturligt, når man står ud af sin bil, at man kigger derhen og ved nøjagtigt, hvor man skal hen. Jamen det er så faktisk lige her, at rampen vil blive lidt ned til parkeringsanlægget. Så man kører af her og kører ind og ned. Vi bruger en karakterfuld og mørk stenbelægning til at samle det hele. Og som gerne skulle medvirke til at samle hele det her store, flotte, helt særlige byrum. Langs Kvæsthusbassinet har vi placeret en række pavilloner, der giver plads til café og plads til forskellige mindre scener. Molen skal jo også være et sted, der både er interessant til hverdag og til fest. Og derfor er særlig Molespidsen et sted, der skal være en attraktion, både når det er godt og dårligt vejr. Og vores idé er, at derude, hvor man har det store, fleksible og åbne rum, der begynder vi at trappe ned. Og helt ude på spidsen, der trapper molen faktisk ned til daglig vande, sådan at når det bare er en lille smule højvande, så plasker vandet op over molens spids. På en måde, så man får lyst til at sætte sig der helt med fødderne i vand, når det er en sommerdag, eller bare promenere der ud på en vinterdag for at se bølgerne slå ind over molens spids. Det vi skal på Kvæsthuspladsen her i dag er at markere starten på et fantastisk projekt. Et projekt, som består af Kvæsthuspladsen, af Kvæsthuskælderen med 500 parkeringspladser og et Kvæsthusbassin. Vi har markeret starten af Kvæsthusprojektet ved, at kulturministeren har trykket på knappen, og så vi har nedsænket en tidskapsel med dagens avis, dagens mønt og dagens program for Det Kongelige Teater. Det vi laver her er jo et 3-etagers underjordisk P-anlæg, og for at lave et anlæg nede i havnen, som det jo faktisk er her, så skal vi lave en vandtæt skal ud mod havnen. Og det laver vi i form af en spunsvæg, en stålvæg, som vi simpelthen rammer helt ned i kalken, så vi har et vandtæt badekar. Og der har vi i størrelseorden 250 meter spund, som skal sættes helt meget rundt om vores anlæg her. Og det er vi færdige med i øjeblikket på østsiden og på sydsiden, og så er vi i gang på vest og på nordsiden. Når vi skal grave ned til vores underjordiske P-anlæg, så for ikke at stå i vand til knæene, så er vi nødt til at pumpe vandet ud af badekarret. Og det gør vi helt ned til bunden af vores anlæg. De omkringliggende fredede ejendom er typisk funderet på træpæle, som ikke kan tåle at få sænket vandstanden. Og derfor er vi nødt til, uden for badekarret, at pumpe det tilbage i undergrunden for at sikre de omkringliggende bygninger. Det vi ser bag mig her nu, det er de spundsjern, vi har rammet ned for at lave den vandtætning, vi skal have ud mod havnen, mens vi bygger.
ned i jorden. Og samtidig med den danner vandtætning, så kommer den også til at være den permanente kaj, som kommer til at kan ses fra vandsiden efterfølgende. Der hvor vi står nu, det er ved rampen ned til det kommende parkeringsanlæg, som bliver udført i tre etager. Og det er det første beton, som vi har støbt. Ellers nede i gruben i øjeblikket, så er vi i gang med at støbe bundplade, og så er vi i gang med de kommende tre etagers høje væg, som så kommer til at danne den ydre ramme af parkeringsanlæg. Parallelt med det har vi udført de jordanker, som skal sikre anlægget mod opdrift efterfølgende. Og man kan sige, at når vi får støbt de væg, som vi er i gang med nu, så fornemmer man først rigtig de store dimensioner, der er i anlægget. Jamen at bo siden af en byggeplads, det stiller nogle krav. Selvfølgelig skal man respektere hinanden, og det kræver en planlægning. Og der har vi et rigtig godt samarbejde med Kvæsthusselskabet, så vi simpelthen prøver at tilrettelægge, hvordan foregår vores prøver, og hvornår kan de bygge, og hvornår kan de spunse vægge, og nogle af de der ting i starten, der larmede meget. Det var klart, det var en større opgave. Men vi følger det hele tiden, og altid i balance med, vil man have opgaven gjort hurtigt, eller skal den trække sig længere ud, og med den ulempe, der så er ved det. Så det er jo sådan en balancekamp, men jeg synes, det går rigtig godt. Vi havde jo det, der hed Ophelia Beach, inden det her projekt gik i gang. Og der så vi jo, synes jeg, potentialet ved den her fuldstændig enestående plads i København. Fordi vi kunne lave fodbold, VM, EM, vi kunne lave bueskydningskonkurrencer, men vi kunne også lave intimteater, og vi kunne lave balletforestilling på en stor scene, som trak 3.000 tilskuere. Altså den der kæmpe variation, når du har en beliggenhed, der er så unik. Når vi taler livskvalitet og det her område, så må jeg jo sige, at Admiral Hotel her var faktisk det første større projekt for snart 36 år siden, hvor man også startede havnepromenaden her, som vi står på her. Og siden da har vi jo alle sammen her i området arbejdet for, at i og med, at vi ligger så fantastisk sted, som vi gør, at gøre det gamle Larsens Plads, som jo var en baggård i virkeligheden til København, til det fantastiske område, som det jo i virkeligheden er. Jeg tror, eller vi er sikre på, at det er værd at vente på. Det bliver rigtig, rigtig godt for området. Det er der slet ikke tvivl om. Det bliver unikt i København, det er jeg sikker på. Før i tiden var Kastellet et af de områder, jeg synes var fantastisk at gå ned og gå en tur på. Og nu ser jeg muligheden for, at der opstår endnu en unik placering. Og det er jo lige før, du kunne gå turen fra Kastellet og så ende her som sådan en slags endestation og sidde og skue ud over havnen. Det, jeg glæder mig allermest til med det færdige anlæg, det er selvfølgelig at se det færdige produkt, som man hidtil kun har set på tegningen. Og så selvfølgelig også den rummelighed, der er i at komme ind og gå i bygningen. Det bliver fantastisk. Det, der bliver det helt store emne omkring livskvaliteten og det, som vi har forsøgt at skabe her, det bliver jo pladsen. Parkeringsanlægget er en ting, som vi forsøger at lave til et verdensklasseanlæg, men pladsen ovenpå, tror jeg, bliver helt fantastisk. Det, at det ligger ude i havnen, er jo noget helt unikt, som man overhovedet ikke har andre steder i København.